Produktudviklingsværktøj. Produktudviklingsværktøjet er et værktøj til at udvikle en langsigtet bæredygtig strategi for produktudviklingen i en virksomhed, i tråd med virksomhedens DNA og strategi. Værktøjet består af en forhandlingsplade, der er designet til, at alle i virksomheden kan komme med input til fremtidige produkter. Pladen er samtidig udformet således, at de medvirkende naturligt vil tage stilling til de væsentligste faktorer af et produkts levetid. På den måde vil der i virksomheden opstå en fælles vision, som kan være med til at skubbe virksomheden i en bæredygtig retning. Det forklares næsten bedst med et eksempel. Søren har en virksomhed og en klar vision om, at den i fremtiden skal arbejde mere bæredygtigt. Som en del af hans strategi skal der laves nye produkter. Han lægger en pæn dug på og inviterer til et møde. Der er repræsentanter fra alle afdelinger. Produktudviklingsværktøjet lægges frem. Søren har i forvejen bestemt, at det nye produkt skal ramme markedet om 4 år. Nu handler det om at få defineret en vision for det nye produkt. Her er der højt til loftet, og alle byder ind med 3 drømme for produktet. Efterfølgende diskuteres alle idéerne ud fra en social, miljømæssig og økonomisk vinkel. De diskuterer frem og tilbage, indtil de bliver enige om en klar fælles vision for produktet. Den placeres i midten. Nu foldes forhandlingspladen ud med alle elementer af et produkts liv, fra råmateriale til bortskaffelse. Det er vigtigt at komme hele vejen rundt, siger Søren. Gruppen starter nu med at kortlægge den viden, de allerede har inden for de forskellige elementer af produktudviklingen. De ved rigtig meget, men det er tydeligt, at der er en række emner, som skal udforskes yderligere. De uddelegerer ansvaret, og kort tid efter bringes den nye viden til bordet. De diskuterer, hvilken konsekvens det har for deres fælles vision. Da alle brikker er på plads, og de 12 elementer er kortlagt, skilles de igen. Søren samler det hele op i en produktjournal. Denne består af deres fælles vision og beskriver de elementer, der er blevet kortlagt. Søren er tilfreds indtil videre, men vil rigtig gerne se produktet. Med udgangspunkt i produktjournalen tager design og produktudvikling over. De begynder at udvikle det konkrete produkt. De arbejder hårdt og intenst og benytter sig flittigt af den viden, som er blevet genereret i journalen. Endelig er de færdige med produktet. De er glade og spændte på, hvad resten af holdet synes. Alle synes heldigvis, at det er lige som de havde forestillet sig, og de sender straks det nye produkt i produktion. Søren har fået opfyldt sin drøm, og virksomheden er på vej til at blive mere bæredygtig. Men det vigtigste er næsten, at alle i virksomheden er rigtig stolte af deres nye produkt.